Velkommen til mit kanal. Mit navn er Berit Rosenfeldt, og i den her lille film vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver det her lidt enkle kort, som man kan bruge til selve designen, kan man både bruge til børn eller voksne. Den her er med en lille gris på, der har fået sådan nogle øjne, der flytter sig. Her er en udvidet udgave, hvor der er flere forskellige dekorationer på. Og en lille gave markat her, eller tag, også lavet på lidt samme måde. Men det er den her, vi vil lave i dag, og så tak fordi I kigger med, og jeg ønsker jer god fornøjelse med filmen. Til kortet skal vi først og fremmest bruge nogle stencil. Det er de her lidt specielle shifter stencils fra Tim Holst, jeg bruger til at lave de her prikkede og stribede baggrunde med. Det her, det er en prikket stencil. Den findes også i stribet. Og der er en helt ny her, som findes i den her diagonale udgave. Det er prikkerne, vi leger. Så skal der bruges noget blæk. Og til det her kort laver jeg et lyseblåt. Den her gang, der bruger jeg den, der hedder Distress Oxide Tumbled Glass og Distress Oxide Pumice Stone. Så bruger jeg en sort til at stemple min dekoration med. Jeg bruger det stempelsæt, som hedder Funny Farm. Det hedder CMS 361. Man kan selvfølgelig bruge hvilket som helst stempelsæt med søde dyr eller babyer, eller hvad man ellers har lyst til til sit kort. Jeg har ikke ret meget babyting, eller børneting, så det her, det er det tætteste, jeg kommer på. Så skal jeg bruge to dejes. Jeg har sådan en, der er en flagdeje. Der behøver man ikke at have en deje. Man kan jo selv skære fasongen ud. Det er jo ikke voldsomt svært at skære sådan en. Og så har jeg en cirkeldeje til at bruge i midten. Og det er sådan en, som laver et mønster på begge sider. Det her, det er sådan et prikket mønster på begge sider. Og den har, det er sådan en krealisteje, den har nummer 49. Og der er rigtig, rigtig mange i, hvis man har lyst til at kigge på det. Men den skal vi også bruge. Så skal vi bruge noget karton, vil jeg sige. Og der var også lidt grå her, vi skal bruge til at farve med. Vi skal også bruge en vandpensel. Der har jeg de her fra Nuvo. Det er de absolut bedste vandpensler, man kan få. Så det er en rigtig god investering. De holder i mange, mange år. Så skal vi bruge noget karton. Og der har jeg taget et stykke af firkarton. Og delt det på midten. Og så har jeg delt det igen i nogle stykker. Sådan jeg har et stykke, der er en lille smule mindre end selve kortbasen. Ikke? Så har jeg den her, som passer til flaget. Og jeg har den her, hvor der lige præcis kan være cirklen på. Ikke? Det er de tre ting, jeg skal bruge. Så skal jeg bruge et blending tool til at blende med. Og her er det, man selv kan bestemme, om man er til blending børster. Eller man er til de helt almindelige standard blending tool. Jeg bruger bare almindelig standard blending tool, men ønsker man lidt mere kontrol over det, kan man vælge de her make-up børster. De er meget fremme i tiden. Jeg vælger dem her, fordi dem har jeg en rigtig god taktik til. Så. Men lad os komme i gang med kortet, og så ses vi. Hej. Det første, jeg begynder på, det er at tage det stykke karton, som jeg skal bruge til selve kortpyntedelen eller kortdelen. Og det tager jeg og taper ned her på mit bord her. Og det er lidt vigtigt, at man bruger lidt tid. Altså det skal simpelthen tapes fast, så man ikke får det. Det ikke rykker sig, når det er sådan, man giver sig til at arbejde på det. Og helst så langt op i kanten som muligt. Ikke? Så bare lige en lille bitte smule heroppe. Sådan. Så. Og så tager jeg min stencil, som er den her, der hedder THS 109. Og så lægger jeg den, hvor jeg gerne vil have den til at starte. Her har jeg lidt øje for,
at jeg får det sådan, at det ligesom starter lidt i kanterne. Det kan jeg så ikke helt få til at passe hernede i bunden, men jeg ser, om jeg ikke lige kan få den så langt ned som muligt. Sådan her, og så lidt uden for kanten der. Ikke? Og så taper jeg også den ned. Jeg giver den et stykke tape heroppe for oven. Og sørger for, at den er nogenlunde lige. Det kan jeg se herude på mit ternede ark. Sådan. Så tager jeg mit blending tool, og så tager jeg den første farve. Jeg tager den, der hedder Tumble Glass. Og de her oxidblæk, de er jo simpelthen så nemme at sværte ud. Så der kører man bare med lystig hånd her henover. Jeg skal lige have den sat fast, sådan der. Og så tager jeg godt med blæk på, holder vist min stencil hernede, og så laver jeg cirkelbevægelser sådan her. Sådan. Og det er en ret hurtig måde at gøre tingene på her. Som sagt, så kan man bruge en børste, hvis man hellere vil det. Man skal selvfølgelig passe på, at man ikke kommer uden for stencil herover. Sådan. Og så gør jeg det, at jeg tager min stencil. Og så flytter jeg den lidt, fordi den her passer jo ikke på hele kortet. Så jeg flytter den, så jeg får I kan se, at jeg får kanten til at passe herover og prikkerne til at passe her. Sådan. Sådan. Jeg vil gerne passe på, at det bliver rigtig pænt. Sådan. Der. Og så tager jeg min farve igen, holder godt ved min stencil og kører herude i kanten. Sådan. Så er jeg færdig med den lyseblå til at starte på her. Sådan. Så tager jeg min stencil væk, og så kommer der noget, der er lidt vigtigt her. Det er, at man skal huske at gøre sin stencil ren, inden man begynder på den næste farve. Jeg tager lige en baby wipe her, og så kører jeg det på stencilen, og så tager jeg en tør klud og tørrer den af igen. Sådan. Ja. Jeg tørrer den også lige af på bagsiden for en sikkerheds skyld. Så gør jeg det, at jeg lægger stencilen, så de blå prikker, de passer på de der ætsninger, eller man har ligesom på stencilen. Den ser sådan der ud. Og så sørger jeg for, at den ligger lige præcis, så de er inden for de her kanter. Så passer det nemlig med prikkerne for oven. Og så tager jeg den, der hedder Pumice Stone. Som er sådan en grå base ting. Den er meget oppe i tiden til børn, sådan de her naturfarver. Så jeg tager fat i den. Og så farver jeg. Jeg holder rigtig godt ved her. Sådan at jeg ikke får, så den ikke bevæger sig på nogen måde, min stencil, fordi så bliver det altså ikke, det skal sådan være nogenlunde, det skal sådan være ret ordentligt det her. Det hjælper ikke noget, at det flytter for meget rundt på sig. Der skal man ligesom være lidt nøjagtig. Så er jeg færdig med min gro. Og så kan vi tage stencilen op, og så er min baggrund færdig. Den ser sådan her ud. Jeg tager min baby wipe igen, og så gør jeg min stencil ren, så er det ligesom klaret, og jeg tørrer den af med min tørklud, så kan jeg lægge den væk. Så fjerner jeg min baggrund her, og lægger den et sted hen, hvor jeg ikke får den lavet beskidt. Se nu der, så får man sådan en fejl derop. Og det gør jo så, at vi lige må lave lidt om i vores design her. Så må vi sætte den her lidt højere op. Men sådan er det nogle gange, når man laver sådan noget her. Det her tape skal man passe meget på. Jeg kan redde den ved at tage lidt lim her. Og jeg tager lidt på min finger her. En lille bitte smule. Og så giver jeg den lidt lim herinde. Og lægger det her udenpå, sådan der. Og trykker rigtig godt fast. Sådan. Så er den fin der. Ja. Jeg kan lige tage min stencil her. Sådan. Sådan. Og så kan jeg farve lidt mere i kanten der. Så er der ikke nogen, der kan se, at der er en fejl der. Det næste, jeg så er fat i, det er det her lille stykke, jeg skal bruge til mit banner.
Og det første jeg gør, det er at indfarve det med den farve, jeg har brugt til prikkerne på min mit ark her, på baggrundsarket, ikke? Her, sådan jeg har fået nøjagtig samme farve, som jeg har på baggrunden. Den der hedder Tumble Glass igen. Og så indfarver jeg mit karton her. Og det er ret hurtigt gjort. Og så er jeg sikker på, at jeg har kartonen, der matcher fuldstændig min baggrund. Og det gør jeg tit. Jeg bruger ikke ret meget farvet karton, sådan færdig farvet karton. Jeg indfarver næsten altid mit karton selv. Man skal passe lidt på med at få fingermærker på her, fordi det er sådan lidt en fed farve, den her, så den tager lidt tid at tørre. Så finder jeg min Big Shot frem. Og jeg har valgt Big Shot'en den her gang, fordi den har sådan en magnetisk plade, hvor jeg kan lægge tingene på, så tingene bliver liggende. Jeg tager min deje her. Sådan her. Jeg ved ikke, hvad mærke det her deje er. Jeg tænker, at det er noget My Favorite Thing eller sådan noget lignende. Den har sådan et korsstængs ting på. Så har jeg min cirkel her. Og den ligger jeg herinde. Så nogenlunde, hvor jeg vil have den der. Og så kører jeg igennem her. Sådan. Så. Og den får lige turen tilbage, og sådan for god ordens skyld. Så. Og så har jeg den her. Lidt fine bander. Ja. Sådan der. Så har jeg den skåret ud. Der var lige en lille hak der. Den fjerner jeg. Sådan. Den her skal jeg ikke bruge til noget. Så laver jeg en ny her på, når jeg lige har fået tegnet mit dyr. Ja. Men nu har jeg banneret her, og jeg kan jo lægge det sådan her op, hvor jeg havde fået lavet min fejl. Så jeg vælger på det her kort at lægge den helt op i kanten. Så kan man ikke se, at jeg har fået ødelagt papiret herop. Så flytter jeg lige det her igen, så det ikke bliver beskidt og ødelagt. Jeg tager det sidste stykke hvide karton, jeg har. Finder min archival black, og jeg har valgt, at der skal det her for- og lam ting på. Og så tager jeg min sorte sværte. Det er archival black, det her, fordi det kan tåle vand. Det kan i hele taget tåle det hele, så om man har lyst til at farve med Copics-tusser eller med vandfarve, det er sådan set lige meget. Så det bestemmer man selv. Bare det er tørt, det her. Nu stempler jeg her. Sådan. Og så har jeg mit får stående her. Jeg vælger lige at tørre det en lille smule. Så jeg er sikker på, at det er tørt, når jeg nu begynder at pøse vand på. Så er mit bord tørt. Og jeg har fundet en grå frem. Den her hedder Hickory Smoke. Og der har jeg fundet min vandpensel frem også. Jeg tager lige min akrylblok fra før, fordi så kan jeg bruge den som palette for min Distress Smoke her. Den her, den er grå, og jeg synes bare, der skal være en lille smule gråt der rundt ved kanten af selve foråret. Jeg lægger lidt grå på her. Tager min vandpensel. Kommer lidt vand på, så det ikke er sådan en stærk grå. Og så ser vi, hvordan det går her. Se. Så får jeg det bare farvet en lille smule gråt sådan rundt i kanterne her. Sådan. Okay. Og han skal have lidt hernede i kanten, sådan der, ikke? Det skal jo se lidt ud, som om at han er lidt ulden ham her, sådan. Så. Og så tørrer jeg lige det også. Jeg ved ikke, hvor meget af det her græs, man kommer til at se. Men jeg kan jo lige give det en lille bitte smule, så er jeg da sikker på, at det er farvet, hvis det er sådan, at det kommer inden for
på kanten. Jeg kommer lidt af min den her mode lawn på her, og så kommer jeg, gør jeg det samme her, og lige giver det sådan lidt. Jeg giver det ikke sådan meget. Jeg tynder også den der grønne lidt meget op, og så kan jeg give ham lidt græs at sidde på her. Sådan. Og igen, jeg ved ikke, hvor meget det bliver at se, men det finder vi ud af, når vi kommer til at skære det ud. Sådan der. Så finder jeg min pumistone frem i den almindelige ink, fordi den er ikke så, den her er jo fuldstændig heldækkende. Så hvis jeg giver mig til at komme pumistone over det her, så bliver den heldækkende. Det vil jeg ikke have. Jeg vil ikke dække mit lille forår af her. Sådan. Så er det tørt. Så tager jeg min pumistone her. Og der kan jeg med fordel tage min børste. Min make-up børste, fordi jeg skal have et meget, meget let lag af pumistone. Bare lige sådan, at baggrunden ikke er helt hvid. Og jeg tager den her og kommer farve på. Gør sådan der. Og så starter jeg lige så stille herude. Og bare giver farve baggrunden en lille tone. Det gør ikke noget, jeg kommer ind på selve foråret også. Det betyder ikke noget, det her. Jeg passer ikke særlig på, men det er bare for lige at give den en tone i kanten rundt, så den ikke er helt så hvid. Sådan. Så er jeg tilfreds med det. Så ser mit lille får sådan rimelig pænt ud her. Sådan. Og så kan I se, så ligger den. Kommer den til at sidde sådan her inde i min cirkel, tror jeg. Sådan der, ikke? Det var i hvert fald meningen. Jeg skærer lidt af den, så det er nemmere at håndtere indenfor. Sådan. Så kan jeg bedre montere den her i. Ja. Jeg skal lidt mere bunden, kan se. Så det får vi. Sådan. Så kan jeg begynde at montere mit kort. Jeg har også fundet sådan en lille tillykke frem, som jeg har i en af mine printfiler. Dem kan I finde inde på hjemmesiden, hvis I skulle have lyst til at få dem her print ud. Så er de fine til sådan noget småt noget her. Man kan selvfølgelig stemple også. Jeg finder min kortbase igen her, og nu er det så, at jeg skal passe på her. Fordi nu får jeg beskidt på min kort, og det vil jeg helst ikke. Så sådan er det lidt. Jeg finder lige et stykke papir. Jeg er jo rigtig, rigtig dårlig til sådan at holde tingene hvide, så jeg forsøger på alle mulige måder at holde tingene skilt ad. Se, så sætter jeg den på sådan der. Ja. Og jeg limer den bare på med lim. Jeg har ikke... lægger ikke skumpuder på den her. Det gør jeg først, når jeg kommer til banneret her. Sådan. Så lægger jeg den på. Sådan her. Og jeg sørger for, at den her med fejlen på, den var øverst, ikke? Sådan. Så passer jeg på. Så vil jeg have lavet en afstand ind til mit får her. Man kunne også lave det her til en shaker, hvis man var ude i at arbejde lidt på det. Nu skal jeg lige finde noget. Jeg har sådan noget skumtape her. Og det er rigtig fint til den her løsning her. Og jeg skærer det ned i midten, fordi det er så tykt det her, eller bredt det her tape, så det kan godt deles i to. Så jeg lægger et stykke på her for oven. Sådan her. Nu skal vi se her, om jeg kan det. Sådan. Og vi lægger et stykke på her. Sådan. Og de her stykker, jeg klipper af, dem kan jeg jo bruge sådan, hvor jeg gerne vil have dem. Jeg vil gerne have en her i kanten, tror jeg.
og en over i kanten herovre. Den er lidt for bred, den her. Så der kan vi også klippe lidt af her. Det kan man dele, som man vil, det her tape. Sådan her. Og så finder jeg min nål. Og tager tapen af. Sådan her. Og den her. Og så gør jeg først det, at jeg lægger mit får ind der, hvor jeg gerne vil have det. Det lægger vi der. Sådan, ikke? Så kan jeg se, at jeg har noget tape, som er lige tæt nok på kanten der. Sådan, ikke? Så skal den ligge herop. Og så kan jeg lægge noget dobbeltklæb bag på den her. Eller almindelig lim. Ja, man kan også bruge dobbeltklæb, hvis man gerne vil det. Det bestemmer man selv. Sådan der. Nu sætter jeg den helt herop, fordi jeg fik lavet den her fejl herop. Ja. Og så den her. Og så har jeg min lille tillykke her. Den kan jeg enten sætte her, eller i det her tilfælde, jeg tror, jeg vil sætte den hernede, fordi nu bliver der lidt langt hernede til bunden på det her kort. Jeg tager et par skumfiduser. Jeg har så nogle lidt mindre nogen her. Sådan her. Og så kan jeg sætte den hernede i bunden her. Sådan. Og så er mit kort færdigt. Så nu er der både en blå og en lyserød udgave af de her lidt sjove kort. Bortset fra, at jeg på det her har sådan nogle googly eyes, og det vil jeg selvfølgelig også gerne have på den anden. Dem har jeg i sådan en lille container her. Og jeg gør det, at jeg lægger et par prikker herinde, hvor der er øjen. Bare med lim. En eller anden form for lim. Den kommer der ikke noget af. Det gør der måske den anden. Sådan. Der er lige et par små prikker. Og så har jeg sådan en perle ting her. Til at... Så kan jeg tage de her øjne op, hvis jeg skal fange dem hernede. Sådan. Sæt et øje her. Og se om jeg kan fange en mere. Der var der en. Sådan. Og så har jeg to øjne på mit liv. De skal sidde ret tæt på de her dyr. Sådan der. Og så har jeg også fået sådan nogle Google-øjne her, eller hvad de hedder. Ole-øjne. Jeg ved ikke, hvad de hedder på dansk. På engelsk hedder de googly eyes. Og de er sådan lidt sjove, ikke? Så. Men det var filmen for den her gang. Tak fordi I kigger med. Husk at trykke på thumbs up, og husk at trykke på abonner hernede, eller herop, alt efter hvordan I ser det. Og tak fordi I kigger med, og så ses vi til næste film. Hej hej.